Blind. Sådan der! Der blev I da lidt rundtosset, hva'? Ved I hvad? Nu er det også tid til, at vi skal ind og have nogle pandekager. Og børnene, de skal ud i boderne og prøve det hele. Så kan I have det rigtig godt. Vi ses! Må jeg ikke nok give børnene krammer først? Selvfølgelig må du da det. Og Pingo, vil du give high fives? Ja, det kan du tro, jeg vil. Sådan. Så skal I da bare høre her alle sammen. Lige om lidt, så kommer vi til at starte en kø derovre ved det søde kontrollør, der står der. Så kan man komme ind på midten, og der kan man give en rigtig dejlig krammer til Rasmus Klump. Og så kan man ud ved den anden søde kontrollør, der står derovre. På vejen, der kan man jo lige give Pingo en forsigtig high five. Vi har lovet Rasmus Klumps mor at være inde igen 12:30 og få pandekager. Så til de voksne. Hvis der skal tages billeder, så gør det, mens der bliver givet krammer, så vi kan nå så mange som muligt.